Thor er en sortseer, ser kynisk og negativ på livet. Han har svært ved at danne venskaber. Jeg er som person mere fremtidsorienteret og har styr på, hvad jeg vil med mit liv. Det er noget, Thor kæmper med. Thor har haft det svært med en manglende far og er født ind i en by, hvor det at opnå noget er meget svært. Han omgår sig med de forkerte og ender af den grund tit i dårlige situationer. Jeg synes, rollen Thor vil være interessant at spille, fordi han er sådan en modsætning af mig selv. Jeg vil gerne være med til at vise og lære om, hvordan det er at være udsendt i Afghanistan. Hun er enlig mor til Thor og meget følelseslet. Hun har som mange andre i deres område ikke opnået noget specielt. Hun er udkørt og træt. Hun virker meget skrøbeligt. Efter Thors far forlod dem, har hun overladt rollen at tage sig af hende til Thor. Jeg tror, at Thor er blevet udsat for mange følelser i sin barndom, og det, at han er meget ligeglad nu er resultatet. Det giver et indblik i, hvordan det er at være tæt med nogen, som er udsendt. Det viser, at det er næsten lige så hårdt at sidde derhjemme som familiemedlem og konstant vente dårlige nyheder. Det er at vise, hvordan mental sundhed bliver påvirket af at være udsendt, hvilke følelser man går igennem i krig, og det traumer, man kommer hjem med, i nogle tilfælde PTSD. Jeg har været nede i Afghanistan og undersøgt, hvordan situationerne dernede ser ud for de udsendte, hvordan de har det og hvordan forholdene er. Udover det har jeg snakket med tidligere soldater, som har været i Afghanistan, og snakket med psykologer, der specialiserer i behandling af veteraner og deres pårørende.